Hallo. Vi er i gang med at lave, vi skal skrille i aften, så vi har lavet en skildpadde. Så vi gerne vise jer. I har muligvis set billeder af den på Facebook, da vi lavede den for 5 år siden. Det var i september, vi lavede den sidste år. Nu har vi lavet en til, og herovre ligger der bacon til, vi skal lave en ny en. Så hvis jeg nu lige, kan jeg ikke få dig til at holde kameraet her, så pege på den der. Yes! Jeg har kamerapige på i dag. Fornemt. Jeg føler lige skildpadden over is. Der er ikke plads til 2 skildpadden. Du er lige nødt til at blive lidt tyndere, skildpadden. Sådan der. Okay. Tager du sådan derovre? Ja. Det er 2 meter vejen. Shit. Det er derfor, der gør, at min er lidt tyndere end din. Jeg kan faktisk nå hele vejen rundt. Sygt. Du kan faktisk nå hele vejen rundt med din. Shit. Bare til ven. Ja. Shit, der var blevet lidt slet folk. Og så bliver det måske lidt ulækkert nu, men vil du bare have dem? Der er noget ulækkert i at fingre en gildpadde. Skal lige... Hvor er det hullerne? Hvor er det hullerne? Jeg laver et her. Så knækker jeg lige pølsen rundt her. Så var der et hul her også. Hvor min indhold er blevet lige så fed som din. Jeg tror, det er pølsen, der gør det. Ja. Pølsen, der gør en. Det gør en tyk. Sådan der. Så var det godt, at jeg ikke lige tog skilt her. Jeg skal lige have et hoved på den også. Nå ja, fuck. Vil du have den derovre? Eller herovre? Eller her måske? Ja, jeg er sindssyg. Så ligger den bare. Det kan man den har anden besvær. Ved du, hvad jeg laver? Ja. Laver du den der? Vi er sødt hjemmefra og lader selvfølgelig en i forvejen. Men nu fik jeg bare helt ulækker igen. Sådan der! Skildpadde, done! Benene er fuldstændig skæv heromme. Ja, det er lidt retardo, hvad skildpadde er. Er vi klar? Ja. Er du tilfreds? Ja, jeg er tilfreds. Smid mig over til den anden. 2 skildpadder på færd. Sådan der. Derfor kommer der ikke mange, hvis du laver, fordi vi laver skildpadder. Pølse. Bare tryk på den knap, du har den tomme på. Tryk på tomme på knappen. Det var bare meget, der blev filmet.